Hvad er jeres planer sådan for fremtiden i det? Jamen altså, lave tingene bedre. Altså, det vi arbejder på lige nu, det er egentlig at tage de bestående services, vi har, og så prøver vi at gøre dem bedre. Så i stedet for at udvikle så meget nyt, så går vi tilbage og ser, hvor er det, det går langsomt for eksempel. Hvor er det, der er for mange funktioner, vi kan skære noget fra. Hvor mangler der funktioner osv. Så vi er i gang med sådan at rense af alle tingene. Vi er lige blevet færdige med lokalbørsen for eksempel. Nu går vi i gang med bestyrelsesbørsen her som det næste projekt, og laver det om til sådan en partnerbørs, der bliver lidt bredere, så man også kan finde et advisory board member og en forretningspartner osv. Så vi prøver at gøre det, vi har bedre, og når vi har styr på det, så kan vi køre det videre ud og lave nogle flere services. Ikke? Så det er sådan de nye planer, kan man sige. Ja, altså Amino er bestemt et socialt netværk for iværksættere. Ingen tvivl om det, og alle brugerne her bruger jo også Facebook og Twitter og alle mulige andre ting og sager, men det er så der, de mødes sådan i iværksætterforum, kan man sige, og møder andre iværksættere. Ikke? Så det er bestemt sociale medier, men det er jo ikke sådan en stor konkurrent til Facebook, for det er to helt forskellige ting. Det er jo, man kan godt kalde det en slags skor.dk nærmest, for iværksættere. Jeg kan måske bedre lige betale sådan dating.dk for iværksættere, okay. Måske. Score er måske lige hardcore nok, men det er rigtigt. Altså core i Amino er jo, at folk får netværk, at de får viden, og at de kan handle med hinanden. Altså der kommer altså mere omsætning i deres virksomheder, ikke? Og det er altså det er essentielt i Amino. Og så prøver vi at gøre det hyggeligt og sjovt samtidig. Der er mange, for eksempel, jeg hører tit den her med, jamen jeg sidder som lille freelancer og sidder og laver opgaver, og jeg sidder ikke sammen med nogen. Så er det fedt at have Amino kørende sådan i baggrunden, som sådan ligesom P3, ikke? Altså at det er mine kollegaer, der sidder der, ikke? Så det er jo også opfylder stort socialt behov for mange, som ellers ikke ville have kollegaer på den måde. Og du sagde også, at du startede helt tilbage i 1993 som iværksætter. Hvad er der forskel sådan fra i dag, eller fra dengang til i dag, med hvordan iværksætter agerer, også i forhold til krisen og sådan noget, som man jo helst ikke skal kalde en krise, men alligevel? Jamen altså for det første, altså ville jeg jo gerne have haft Amino dengang jeg startede der i 93, fordi der var ingenting overhovedet. Du kunne låne en eller anden støvebog på biblioteket, der var skrevet en eller anden akademiker, ikke? Altså som, der var ingenting. Du skulle lave alting selv, der var ikke nogen iværksætterforening, der var ikke nogen steder, man kunne mødes, der var ikke nogen hjælp at hente eller noget som helst, ikke? Så altså havde jeg haft Amino dengang, så var der altså gået noget stærkere, jeg begået nogle færre fejl, ikke? Men jeg tror ikke, der er meget stor forskel på ægte iværksættere fra den gang og så til i dag. Altså dem, der vil i gang, de kommer i gang. Og så er der en masse, der sådan er rundt om på en eller anden måde, som synes, det er spændende, men som måske ikke har lyst til at lægge energien i det. Og dem tror jeg ikke, der var så mange af dengang. Og dem er der flere af i dag, fordi det er blevet mere modebegreb, end det var dengang. Men ægte iværksættere tror jeg nogenlunde, at holdningen er den samme.